Hej Daniel, jeg vil nu vise dig et lille kemiforsøg. Du skal bruge 2 gram natriumhydroxid, 4 gram glukose, noget metylenblåt opløsning og noget vand og en flaske med en prop til. Start med at måle 50 ml vand af, og som sagt, det skal altså være demineraliseret, det her vand. ...50 ml. Så hælder vi natriumhydroxiden i. Der skal man altså lige huske det ætsende, så det er vigtigt at huske briller. Kører en lille rundt, så det bliver opløst. Så er det ved at være der. Så tilsætter jeg glukosen. Og opløser det. Man kan se, om det bliver gennemsigtigt, så er det opløst. Glukose og natriumhydroxid. Så putter man lidt metylenblåt i. Det er et meget koncentreret farvestof, selvom det altså allerede er fortyndet, når det er på den her flaske. Bare nogle få dråber højst. Det er faktisk godt. Når man kan se, så bliver det faktisk gennemsigtigt. Og det er simpelthen fordi, at glukosen den oxiderer, den reducerer det metylenblotten til en form, der er gennemsigtig. Så sætter vi lige en prop på. Så blev den minsandten blå igen. Men lad os se, hvad der sker. Så. Det der sker, når jeg ryster flasken, det er simpelthen, at det oxygen, som der er i luften i det her rum over kolben, det oxiderer metylenblotten til den oxiderede form, som altså har en kraftig blå farve. Når jeg så holder op med at ryste den, så begynder glukosen at reducere det her metylenblot igen, hvorved glukosen selv bliver til glukosesyre.